ret magisk. Mm. Og Rusland lige derovre. Lidt for tæt på. Nu er jeg lige lidt hus igen. Lidt langt over til Rusland. De her bjerge der. Og helt andet end resten af Norge der. Hvordan kan det være så frodigt så langt nordpå? Altså, det er jo helt åndssvært, ikke?